det du gerne vil have? Giv mig noget toiletpapir! Det stinker, mand. Ja, det er toiletpapir! Prøv at slå på den. Jeg bliver med røven, mand! Hvad gør det? Jeg bliver med røven. Hvad er du røv? Jeg bliver øl med røven. Boy, vil du gerne have det, så tag det. Ja, så giv mig billedet! Så går du. Nej, det kan Du kan gå op efter det. Hvad? Du kan da bare gå op efter det. Ja, jeg tror du, mand. Hvor langt har du sat ud nu, var det? Kom nu. Tag det. Tag det. Kom nu, tag det. Kom, se, vi er næsten lige der. Sådan, kom, tag det. Tag det nu. Ja, du skal nok lige bukke dig hen, for at have fået det. Kom så. Kom. Det kan ikke. Ej, okay. Ja. Men hvad er det? Ej, okay. Ej, ja. Er du tør, der? Kom nu. Jeg kom væk med dig.